Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi åbne pakker, ligesom før. Ja, ligesom lige før. Nemo. Ligesom før, selvfølgelig. Nej, vi fik jo ikke Nemo. Det var jo verdens bedste målmand. Nå ja, det var nøjer. Jeg kan ikke kende forskel på dem. Ej, han er nærebold. De passer om. Ja. Ups. Han har fået nogle passer sammen. Han ligner en dårlig. De passer sammen. Skal vi se. Han er flottest. Nej, men ja, men det er den anden. Men vi tager bare ham, han var den bedste af dem. Oh my god! Oh my fucking god! Han var fucking vild! Og en anden. Bombe! Vi kan lige videre, hvad? Og skal vi have noget, jo? Come on. Lige meget. Vi skal have noget, Men lige meget. Vi fik jo en god. Jeg synes. Ej. Vi skal have nogle gode nogle. Ligesom før, selvfølgelig. Vi skal da have nogle bedre end før. Oh my god. Eller kan jeg ikke gøre det her igen? Det er for reelt. Er han ikke dårlig? Nej, han var god. Jeg kom til at puge nedad. Ups. Jamen, det var ikke med vilje. Jeg kan bare ikke se den opad. Jeg synes bare, han er lidt grim. Ikke fordi han er grim, men han er altså grim. Okay. Ej, jeg så en anden Lort. Det var lort. Nej. Lidt godt. En god forvarsel. Det vigtigste er bare godt. Sådan, 94. Min ryg gør ondt. Kan I ikke se det? Jeg slog altså min ryg. Husk kiv. Brabo. Hedder han Brabo? Ja. Brabo hedder han. Nej, han hedder Brabo. Brabo. Han er ikke flot. Han er ikke flot. Bravo. Brabo. Okay. Ham der. Ja, godt Marius. Så ikke lige der havde jeg ret. Down. Nu er jeg svimmel. En anden forbarsel, men ham tager vi ikke. Vi tager ham her. Han var lidt ulækker. Jeg kan ikke deres navn. Mur. Gen. Sky. Vøj. Vok. Han skubbede mig ned den her. Skal jeg hilse at sige? Nam. Nej, jeg glemte at filme fodboldvideoen. Er det ikke bare irriterende, Frederik? Nej. Det er lige meget, fordi jeg så alligevel det. Så nu er alligevel ikke lavet noget lort. Hey, fuck mig nu. Det er vildt deroppe. Se, nu er det 82 deroppe. Det der. Nu er det 94. Du gør det bedre. 97. Og så. Ups. Kom on. Ups. Oj, forresten. Ej, det er en gammel mand. Og han er sej. Kom. Han var pisse. 98. Og så skal du sige, det var det for i dag. Det var det for i dag. Ja, og jeg vil gerne lave det her. Bravo. Det var sejt, var det ikke? Au. Kig her. Kig mig. Hey, kig mig.
får syg hoved. Han er bare lidt sindssyg nu. Come on. Hey, come on. Tag dig ud i det. Han kilder mig. Ej, det gør han ikke mere. Det var derfor, jeg ikke kunne se det. Nå, ej. Hende der, hun... Det var det for i dag. Hun er grim. Hun er også grim. Hun er grim. Han er grim. Han er hænder. Men det er fordi, det er ham der. Og det var så det for i dag.